fest og ballade. Hele gaden er inviteret. Vi skal også have kage. Men når klokken den slår cirka 5:15, så kommer Lotto i TV igen. Det bliver en hyldedag hos mormor. Spille kort hele dagen og spise alt hendes hjemmebag. Ja, det er bare sagen. Men når klokken den slår